Vi skal prøve at tage os af de allerdårligste patienter på en bedre måde. Det var et argument, som alle blev købt. Det er ikke bare nogle flere skemaer, der skal udfyldes. Det giver god mening, og det er også etisk en rigtig god idé. Jamen, jeg har det da træls. Jeg kan da det da. Ja, det kan jeg godt se på dig, Kirsten. Ja. Kirsten, prøv du lige at komme med ned på stuen. Nej, men ved du hvad? Jeg synes bare, du skal finde noget medicin. Fordi det her, det er bare ikke særlig rart. Kirsten, jeg kan se på dig, at du er rigtig, rigtig utryg lige nu. Jeg vil meget gerne have dig med ned på værelset. Så lover jeg at blive sammen med dig hernede. Ja, og vi tager en anden vej. Næste på konference, det er Kirsten Sandgaard. Hun har været her en uges tid, og det har bare været problematisk. Jamen, Kirsten Sandgaard, hende har jeg haft en relation til over P4. Og jeg ved fra tidligere, at hun har rigtig god gavn af fysisk aktivitet. Og har du lyst, Kirsten, må du gerne sætte lyd på. Ja! Sådan. Det, at Helle hun har så god en relation til Kirsten, det kan godt være det bærende i, at hun faktisk løftes i GAF til tilknytningsniveau. Og det kan være vigtigt at se på, at handlemuligheder i den akutte fase, det er faktisk eksisterende for patienterne. Så du kan være helt tryg nu. Jeg glemmer det. Det er godt. Træk vejret Jeg ved det godt. ned i maven, ikke? Ja. Jeg ved godt, jeg kan tro på det. Ja. Sådan. Ja. Ikke også? Det er godt. Af med skoene. Ja. Det vi kan gøre lige nu, når vi er sammen, det er, at vi kan finde noget aktivitet. Noget, som du lige kan rette fokus imod, og som du kan koncentrere dig om. Så du er helt tryg nok ved at tage hende derned? Ja, helt sikkert. Ja. Altså, det er jo rigtig godt, altså, at hun får det her tilbud og ud af afdelingen sammen med dig, men hvad er op ved os? Fordi Helle er her jo ikke hele tiden, og hun kan have brug for ind imellem at komme ud og få frisk luft og få så rørt lidt, også op i vores afsnit, altså her. Men der har vi altid muligheder ved, at vi har redskaberne heroppe også, ikke også? Og vi har løbebåndene, hun er vant til at løbe. Det er ikke kun i vores gymnastiksal, hvor vi har indrettet til fysisk aktivitet. Der er vores gamle rygerstuer faktisk lavet om til aktivitetsrum. At de ting, der er derinde, er nogen, der kan tages med på stuerne. Og de bliver brugt rigtig meget. Og det her, det er så et af rummene. Det, jeg synes, det er vigtigt, det er at starte i det små, starte individuelt, hvor hende og jeg vi er sammen omkring aktiviteten. For at se, hvad sker der så, når vi sætter Kirsten i gang med en aktivitet nu. Ja! Sådan. Jeg er nødt til at lave en aktivitet, hvor jeg hele tiden kan være observerende og være tæt på og se, hvad sker der. Både i hendes krop og hendes ansigtsudtryk og sådan noget. Det er utrolig vigtigt. Hun har simpelthen ikke haft mulighed for at komme af med den vrede, fordi hun er skærmet til stuen. Og så ophober den vrede sig, og så bliver det mindre hensigtsmæssige strategier, hun bruger, fordi vi afgrænser hende fra at bruge det, hun kender til. Men har det, Kirsten? Det er jo rart at gøre noget, man kender i forvejen. Nu i forhold til Kirsten, som har den der indre uro og aggression inde i kroppen og sådan noget, der kan fysisk aktivitet være med på en mere konstruktiv måde at give hende ro. Ved fysisk aktivitet, det giver nogle af de samme symptomer, som hvis du er vred eller angst, at hjertebanken er vred og uro i kroppen og sådan noget. Vi tager lige en lille pause. Jeg hører selvfølgelig, hvad mine kolleger siger, for tingene kan udvikle sig. Så derfor er det utrolig vigtigt, at jeg hører, hvad lægen siger, hvad plejepersonalet siger, sygeplejerskerne, sådan så vi laver en fælles beslutning om det. Og sådan som i dag med hensyn til Kirsten på konferencen, der blev vi så enige om, jamen, at det tør vi godt, og det er det, vi gør. Altså nu er det jo 4-5 år siden, vi startede, ikke? Altså vi kan jo holde tallene. De der enormt ambitiøse tal, vi havde der, da vi startede af vores mål, dem har vi jo kunne holde overfor og endda forbedre sådan en lille smule hen ad vejen.